selv det her. Hvis nogen siger Mathias Lundhus Mikkelsen, hvor her er deres lille denne mur. Nej, kæbe. Hold op for det. Hvis man kunne lugte igennem kameraet, vi kan falde om. Sig det er en god bus, det der. Det må der sige. Vi takker. Vi har legebilleder. Vi skal legebilleder fra databilledet. Så afslutter 9. Det er den mest ulækkere dato til dato. Det bliver så ulækkert, at du aldrig har grønt munden. Skal vi lige tage en lugter? Okay, han leger med ham. Tilbage til spillet, ja. Det går dejligt her. Ej, Jonas, jeg skal vise lidt. 1 minut. Der er 1 minut tilbage. Ja. Hvorfor? 1 minut. De legendariske 3 sidste point. En dejlig ur. Lad os lige have lærbilleder. Snus den. Jeg er helt rynket. Kom og tag på billedet. Hvad er det? Nej, det er først vi. Nej, vi skal lige have en ro på. Og så siger vi klar. Vi er klar til sommerens kæsespil 2009. Første overrækkelse er til andenpladsen Urs. Og vinderen er Jonas Rørsbøl. Er du klar, Jonas? Ja. Glæder dig. Rul lige ud. Nej, du glæder mig ikke mere. Den er helt rønket. Den ser god ud. En ordentlig bid. Alt det derfra. Det der. Ja, det skal ned. Ej, hvad er det? Ned med det hele. Gå nu. Go. Den er svømt i kaj om det hele. Det er pølse. Tykke. Ind i munden, vi spiser den på den. Hvem er det, Jan? Hvem er det? Han synger! Hvad nu? Nej, det er bare sådan lidt. Det er Jørgen! Kan du ikke? Jeg synger! Det er så sjovt. Søg det! Jeg tror, I skal ind i jeres klasse. Nej, det er ikke sikkert. Jeg er lige sikkert. Sådan, så har vi lige sat. Og vi går til anden overrækkelse. Ja. Og vi går. Ja, det er Nej. Og vi går. Det er for alle. Wursten er spist. Så handler vi hen. Ja, så er det til kæsespillet og 2009. Wursten giver energi. Jeg har lige fået min rebo ud af vandet. Kæsen her, som blev Mathias. Han er godt klar. Og sommers kæsespil. Det kan være, det går helt. Der skal være en god bid af den. Halvdelen. Lad os lige se. Halvdelen skal spises. Tjek den lige. Skal jeg bare spise? Ja, halvdelen. Jeg vil lige tjekke det. Vi skal spise. Nasty!
spise halvdelen. Hvad skal vi? Jeg spiser også alle. Godt putte det ud igen. Det lugter. Ej, skal det på ej, tag det der på væggen. Lige tyst. Nok med det. Ja! Så er det slut. Jeg er ikke bange for at spise noget. Jeg er ikke bange for at spise noget. Jeg tager det som en oplevelse. Jonas, han gør en oplevelse for alle sammen. Det er meget bedre. Jeg tror, jeg skal have min Mars-bar nu. Men åbne brysten. Det kan være, at den er godt lavet i maven. Du vil ikke lave en gyldne lort, så kan du spise den. Du sagde, du ikke var bange. Jeg er ikke bange for at spise noget. Jamen, så laver vi en gyldne lort. Han kan da ikke lige være i køleskabet. Altså, nok ikke lige være i køleskabet, den murs. Så det gammel er råden har det nok været. Det er et fremragende kageår, hvor vi har fået uddelt en masse kager. Den eneste, jeg ikke har fået. Det endte så med, at det blev Mathias, der blev årets kager, og det er vi jo egentlig glade for. Jeg vil lige se en kommentar. Mesteren, der sidder derovre bagved, han er den eneste, der ikke har fået noget. Men det er jo fordi, han har gjort sig fortjent til det. Vi holder op her. Kasper, kan du lige sende en video?